har lige været i normal, altså. Ja, der kommer også et hold, men jeg bliver nødt til at vise det her. Vi skal smage Dubai nu. Altså, Dubai nu. Dubai. Og det er bare sådan så vildt, at altså, nu har jeg fået en Dubai. Den koster dog 38 eller et eller andet med 8. Og det var ikke 18, men det var sådan et højt tal. Og min far købte den til mig. Og jeg var sådan, eller det er ikke kun til mig. Og min søster og vi skal høre Knækket i dag. Eller det skal faktisk høre bare sådan nu. Så vi sætter os lige ned hurtigt på hook. Det er fordi, lad os kan jeg ikke åbne den her. Jeg åbner den bare. Vi vender lige tilbage lige om lidt. Så den ser sådan her ud. Pakken ser sådan ud. Og den her ser sådan her ud. Og der står Dubai. Og ja, hvor kan vi sætte os? Kan vi ikke sidde her? Her. Så nu smager vi den her. I bliver lige ved noget. Er I klar til at høre det? Eller I hører ikke Knækket endnu, men nu åbner vi lige. Okay, lad os se, hvordan den ser ud. Den ser nok ud, som den gjorde før. Eller jeg skulle lige til at sige, at jeg skulle da derovre og sidde i stedet. Ja, mindre. Så den ser sådan her ud. Okay, jeg er lige klar til at høre Knækket. Den er knækket. Den er lidt knækket. Den er meget smeltet, Silke. Okay. Så på det tykke lag bagefter. Her. Okay, er du klar? Kan du lige holde til 3, 2, her, 1, herfra. Nej. Det er klart. Vil du ikke smage det? Nu har du betalt mange penge for det. Jeg kan ikke. Det smager så godt. Ikke til det slik der. Det er ikke alt smalt. Og også koge med desserter. To forretter. Anbefales. Den kan spise du hele den smelter til... Jeg er nødt til lige at dele den, og så spise den er væk. Så ikke den bliver dårlig. Det smager alligevel ret godt. Klar. Nu skal vi høre den tæt på. Ja, det siger en lille lyd. Det kan jeg bare sige. 38 på Dubai. Angel her var den til 37. Ja, det var klart. Vi gav 88 for det, da vi købte. Og så glemte vi den måde, så det kommer på nu. Ej, min mor, den var så større. Det var det der, han gjorde. Gik i angang deroppe, ligesom dem der. Så var der vandet over. Ja, først den ene vej, og så ville han prøve den anden vej, for han skulle lige være lidt over. Skulle lige vise. Det er lidt glad, fordi han kunne, ikke? Ja, og så prøvede han lige igen, og så gik det galt. Det gør de også. De går også frem og tilbage. Nej, men der er heller ikke vand. Det er bare så uhyggeligt. Det er lidt ligesom... Og den er heller ikke lige så lang. Og det var længere, den han gjorde mig. Ja. Vi kan godt gå i Panduro, så nu går vi lige i Panduro. Vi ses.